ved de store bakker og den grønne skov, har teletubbierne det rigtig sjovt. En. To. To. Tre. Tre. Fire. Fire. Teletubbies. Så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies. Tingy Winky, Tingy Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Ho, Ho, Teletubbies, Teletubbies, Se, Hej, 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 Tingy Winky, Dipsy, La La, Ho, Teletubbies, Teletubbies, Sukra. Hvor er Teletubbien henne? Tingy Winky, Dipsy, La La, Ho. Yeah, yeah. Oh, La La. Oh, yeah. Hi. Nu er der små børn, der siger hallo hele tiden. Så der er en eller anden, der siger, mig tænder jo. My name's Camilla. Man tænker jo nær. Man tænker jo nær. I'm taking a photo. Smile, Jay. You sit like that, that's good. Now let's see. Indtil videre, så er der fire børn, og en af dem tager et billede.
one of you sit down. Så var hun ved alle sammen. Cheese. Så der er en eller anden, der tager sådan en tunge ud. This is the button you have to press. Så tager en eller anden nærpige et billede. Say cheese. Cheese. Say cheese. Cheese. Og så er der en eller anden, der siger cheese. Så vender han det sådan på siden. Så er der en anden, der vender det rigtigt. Cheese. I'm taking a photo. Maya. It's stiff. It's all finished. Is it all finished? Yes. You can't do any more. No, you could only go to the chemist and deliver it. Så der er sådan en med briller på og to, og en baby og sådan en dreng. This is me. Og så er der, så det viser pigeren, så en af hende selv. Der siger hallo hele tiden. Så er der en eller anden, der siger, mine tænder jo. Mine tænder. Mine tænder. Mine tænder. Indtil videre, så er der 4 børn, og en af dem tager et billede. Så rør hun ved alle sammen. Så der er en eller anden, der tager sådan en tunge ud. This is the button you have to press. Så tager en eller anden nærpige et billede. Say cheese. Cheese. Say cheese. Cheese. Og så er der en eller anden, der siger cheese. Your turn. I got camera. Så vender han det sådan på siden. Så der er der en anden, der vender det rigtigt. Cheese! I'm taking a photo. Maya, it's my wall. It's stiff. It's all finished! Is it all finished? Yes! You can't do any more? No, you could only go to the chemist and deliver it. Thank you. Yeah! I got the photo.
Så der er sådan en med briller på og to, og en baby og sådan en dreng. This is me. Og så er der, så det viser pigeren, så en af hende selv. En dag i Teletoppiland dukkede der noget op. Hej. Hvad er det? Hvad er det? Det var en kikkert. En kikkert. En kikkert, det, en kikkert, det, en kikkert. Det, en kikkert, det, en kikkert, det, en kikkert. Dipsy kiggede i kikkerten. Kikker, kikkert. Dipsy kunne se blomsterne. Dipsy kunne se rigtig mange ting gennem kikkerten. Dipsy kunne se kaninerne på stien. Kaniner på stien. Dipsy kunne se hjem. Hjem. Hjem, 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 hjem. Hjem, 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 hjem. Og Dipsy kunne se træerne på bakken. Træer på bakken. Ja, ja. Træer på bakken. Dipsy kunne godt lide at kigge i kikkerten. Dipsy kunne godt lide at kigge i kikkerten. Ja. Det en kikkert, det en kikkert. Det en kikkert, det en kikkert, det en kikkert. Skynd dig at kigge i kikkerten, Dipsy. Kig i kikkerten. Det er Lala, der leger med bolden. Lala leger med bolden. Hvad er det?
dig at kigge i kikkerten, Dipsy. Åh, kig i kikkerten. Det er Tinky Winky, der åbner og lukker tasken. Det er Tinky Winky med tasken. Oh, det er en kikkert, det er en kikkert. Det er en kikkert. Hvad er det? Skynd dig at kigge i kikkerten, Dipsy. Kig i kikkerten. Det er Poe, der lugter til blomsterne. Poe lugter til blomster. Lala og Po, der giver hinanden et stort kram. Stort kram! Tinky Winky, Lala og Po, stort kram, stort kram, stort kram, stort kram. Teletoppy, jeg elsker hinanden meget højt. Ja, Dipsy, ja, stort kram.
Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Bæ. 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 Nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Nu går dagen snart på hel, og Teletubbierne siger farvel. Oh!